Nej. Jeg har ingen plads inde i huset. Så vil der skille der. Det kunne vi da bruge sumperne fra. De var vist for gode og kan være. Ja. De hyler sgu noget dernede af hånden, er der næsten skidestak her, eller når de er ved at være træt af det. Ja, det er sgu ikke noget. Det var mange opskift. Det er fandme over. Nej. Jeg synes at dem her, de er så fine som dem med sidst nat. Nej, okay. Det var mærkeligt. Jeg er selvfølgelig heller ikke ude at se dem her. Jeg har faktisk fået at vide bagefter, at der er mange små. Men det eneste, jeg kunne se, at det lå lidt. Det var lidt rødt på toppen. Der er sgu også mod af det her, jeg kan se, at der spiller ned i krogen trusser. Ja, vi skal fandme gerne med. Vi skal ind i tanken snart hver gang, vi skal have rødt ud. Der er sgu noget mudder i det her, der det er der altså godt nok. Ja. Nå. Jeg lader mig gå derned igen, og det går vist op i hat og briller for dem efterhånden. Ja, men det er så fint, så vi skulle bare høre. Nej, der er vi heldige, vi har nogle lameller, det er selvfølgelig sandkassen, og alt, så kan vi bare vippe de der lameller ned, det så falder rummerne ned i vandet. Det er skyllet lidt. Ja. Men ja, men det der, hvis vi fylder med vand, det står jo bare at køre i smadret for os, så vi kan sgu ret komme af med det mudder der. Men nå, ja, men det tager en time, og ja, halvanden time, eller det tager 2 timer, det burde heller have noget at sige det. Nej, jeg synes nok, at det er med. Godmorgen, begge to. Ja, hvad sagde du til, Paul? Hvor mange har du fanget i nat? Jamen, godmorgen, Tom. Jamen, vi er slet ikke færdige med det. Det er helvede en skide stakter. Godt med jord i, og ja, men jeg ved ikke, om der kan være 1.500, eller der bliver i hvert fald 200, det er helt 100% sikkert. 1.500, så tror jeg, der bliver med, Tom. Hvad er jer? Vi satte jo ned der østen om de der grønne wow der. Der var ikke ret meget, de lige var færdige. Jeg tror, der er lige stift 100 kilo. Lige rundt 100 kilo, ja. Jo. Ja, vi må se, når vi er skiller. Hvis jeg lader den størrelse ved, der var sidst nat, der bliver stadigvæk nogle fine hummer, det er det der, men det kan være, det er for, at de ikke når hen for enden af bånd, hvor man er så heldig at få den plads. Okay. De trækker måske lavet af pladserne. Nej, men sjov nok, jeg får den der helt anden for enden der, hvor alle affald kommer. Der når sgu ingen stor hummer at komme hen der. Nej, så kan det jo så stå der og holde en de kører de små over siden, jo. Det er da en fin plads. Ja. Det er bare sådan lidt lavt, lidt dumt, jeg synes, for det bor ham, der står derhenne, det er ham, der skal styre og bånd, ja. Det er så ham, der står helt inde i den anden ende, der gør det her også. Men, ja.
Det er sådan, det er stille anden jo. Ja, men jeg tror heller, jeg må lige gå ned i en halv time igen her, lige Tommy og rode i det lort der. Vi kan se, om vi kan blive færdige. Ja, der er sgu ikke alt for. Godt nok. Vi kan snakkes ved.